Fyr den af. Det her er mit crew. Hej. Største bedrift var at stjæle Mona Lisa, forklædt som Mona Lisa. Don Piranha. Fiskesurprise. Per Slange. Jackpot. Frøken Tarantel. Hvor har du lært at gøre det? Mest på YouTube. Jeg er den store, stygge ulv. Skurken i alle historier. Hvis I vil undgå fængsel, bliver I nødt til at blive gode. Hjælp bedstemor her over gaden. Det er det, jeg kommer her til at bøffe. Tror du ikke, jeg kan klare det, hva'? Ja!